Okay. Inden det her, det går helt amok. Jeg har godt blevet det i 2 uger. Jeg ved det godt, det er faktisk sindssygt, det. Jeg er en stjernepsykopat. Okay, så i den her video, der skal jeg lige have få snakket om nogle ting. Hvorfor jeg ikke har oplevet det 2 uger. Et eller andet mere, og et eller andet mere. Okay, så her i hjem her i fredags fra Berlin, hvor jeg er på skolerejse med en skole, sjovt nok. Der har jeg så været en uge. Men Max, hvorfor har du lavet en video og så lagt den ud, imens du er i Berlin? Ja, det ved jeg ikke, fordi jeg er en snotskovl måske. Jeg er en snotskovl, og jeg fik ikke lige filmet noget, jeg kunne lægge ud. Så kom jeg hjem her i fredags jo, og så lavede jeg en video, der hed verdens bedste Q&A eller sådan noget. Men den bliver jeg simpelthen nødt til at slette igen, fordi der var nogle regler, der blev brudt og sådan noget. Det beklager jeg, hvis I ikke fik set den. Ja, den blev meget... Kåren. Men i hvert fald den her video, den kommer ikke til at, sådan, der kommer ikke til at ske noget vildt i den her video. Det bliver bare en lille hurtig snakkevideo. Jeg føler, at jeg er nødt til simpelthen lige at få følge jer ind on the information, jeg har. Jeg føler lige, at jeg har brug for at vide alt det her. Jeg begynder selvfølgelig at uploade på regular basis igen. 1-2 videoer om ugen. Starter fra nu af. Halv 8. Starter fra nu af. Fuck, det er irriterende at sidde her. Prøv lige at se, hvordan jeg sidder, mand. Eller sidder og filmer sådan her. Så sidder jeg på det her kant. Nu hvor vi sidder her. Max, hvordan har din Berlin-tur været? Den har faktisk været god. Den har været fin nok. Og skutter der så på valg sammen på et hotel. Og så selvfølgelig med nogle lærere sådan lidt rundt omkring. Så gik vi bare rundt og kode i en uge. Og kiggede på alle mulige ting, jeg ikke kan huske, hvad jeg var, fordi det var lidt kedeligt. Ja. Vi har snakket om min Berlin-tur. Vi har break it down. Hvorfor jeg kan uploade. Der er mange af tredje ting. Det gør det altid. Man kan ikke slutte af på 2 til. Ja, som sagt, jeg begynder at uploade på regular basis igen. Altså, jeg prøver. Jeg prøver at se, om jeg kan få 2 videoer ugen til jer. Men nu er jeg jo 9. klasse, så vi lige begynder på sådan lidt at arbejde hen mod, at der kommer lektier, og der kommer sådan ting der. Det bliver altså lidt svært i længden med at kunne, lægge 2 videoer ugen. Jeg kan forsikre jer om, at der kommer i hvert fald mindst 1 video ud i ugen. Så jeg håber, at det lettede jeres... Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der er krise om det, eller nogen, der lagde mærke til, at Max har ikke oplevet det 2 uger, når den her video kommer ud. Nå, nej, jeg har det. Jeg håber, det lettede jeres bekymrede hjerter, og I kan endelig sove trygt om natten med viden om, at Max, han er ikke død. Jeg føler, den her video her, den er... Jeg har sådan breaket det meste down, jeg har brug for. Nu vil jeg sætte mig til at redigere den her. Krampe! Så Vi ses i næste video.